Ser vi på før 1. verdenskrig, var Europa et kontinent, hvor der herskede mange stridigheder landene imellem. Men det var samtidig også et kontinent, hvor landene havde meget til fælles. Både økonomisk, politisk, socialt og retsmæssigt lignede landene meget hinanden. Mens landegrænserne i Vesteuropa meget ligner dem, vi kender i dag, forholdt det sig helt anderledes med Central- og Østeuropa. I stedet for de mange mindre stater, var der her 3 store kejserier. Frankrigs nabo mod øst, det tyske kejserrige. Tyskland omfattede dengang Alsace-Lorraine, som det havde erobret fra Frankrig i 1871, og desuden store områder i Østeuropa, som i dag hører til Polen. Langt mere nationalt sammensat end de nævnte stormagter var det østrig-ungarske kejserrige. Det såkaldte dobbeltmonarki omfattede ud over de 2 dominerende folkeslag, østrigerne og ungarerne, en række slaviske folk som polakker, tjekkere, slovakker, slovenere, serbere og kroatere, foruden rumænere og andre nationaliteter. Tysklands og Østrig-Ungarns nabo mod øst var det kolossalt store russiske zarrige, der strakte sig fra Finland i vest til Beringstrædet i øst, altså halvvejs rundt om jorden. Rusland havde igennem århundreder udvidet sit herredømme mod øst gennem Sibirien og mod syd i Centralasien. Det, der siges at være startskuddet på 1. verdenskrig, var attentatet på Franz Ferdinand og hans hustru. Det skete den 28. juni 1914, da den østrig-ungarske tronfølger Franz Ferdinand og hans hustru blev skudt i Bosniens hovedstad Sarajevo. Gerningsmanden var den 19-årige Gavrilo Princip, der kom fra et hemmeligt serbisk nationalistisk organisation, Den Sorte Hånd. Mordet skete, da tronfølgeren og hans hustru var ude at køre i en åben bil. Et sted på strækningen lykkedes det morderen Gavrilo Princip at komme tæt nok på bilen til at skyde tronfølgeparret. Det resulterede i julekrisen. Julekrisen skete altså som følge af skuddet i Sarajevo og medførte, at Østrig-Ungarn udsendte et ultimatum til Serbien, hvori der var opstillet 10 punkter, som skulle accepteres i løbet af 48 timer, med henblik på, at Serbien ikke kunne imødekomme dette. På denne baggrund havde Østrig-Ungarn et grundlag for at gå i krig mod Serbien, og derigennem give landet en fortjent lærestreg. Hvis ikke Serbien sørgede for at slå ned på anti-østrigske og serbiske nationalistiske strømninger, ville Østrig-Ungarerne gå militært ind i Serbien. Med støtte fra Tyskland erklærede Østrig-Ungarn krig til Serbien, hvilket efterfulgtes af en kædereaktion af krigserklæringer, og krigen var en realitet. Første verdenskrig blev i begyndelsen hovedsageligt ført mellem centralmagterne, det tyske kejserrige og Østrig-Ungarn på den ene side, og Entente-magterne Frankrig, Rusland, Serbien og Storbritannien på den anden side, og styrker fra det britiske imperium, som blandt andet Canada, deltog. Tyrkiet sluttede sig til Tyskland og Østrig-Ungarn, mens Italien først trådte ind i krigen i 1915. Ikke på sin gamle allierede side, men på Ententens. Belgien blev på grund af et tysk angreb presset ind i alliancen med Entente-magterne, hvilket også USA gjorde i 1917, Rumænien i 1916 og en række andre lande. Når man ser på årsagerne til udbruddet af 1. verdenskrig, kan man kigge på mange faktorer, men her er specielt valgt 4 centrale faktorer, der på mange måder kan have påvirket Europa til et krigsudbrud. Den første centrale faktor var de alliancedannelser, der indbyrdes i Europa havde fundet sted. Stormagterne havde dannet et system af alliancer, da hver enkelt stormagt ville stå så stærkt som muligt. Tyskland og Østrig-Ungarn havde sluttet forbund i 1879. Det gav Østrig-Ungarn større sikkerhed over for Rusland, for Tyskland var Europas stærkeste landmilitære magt. I 1882 tilsluttede Italien sig denne alliance, fordi det følte, at de ledende kolonimagter, Frankrig og Storbritannien, havde forbigået det i rivaliseringen
om kontrollen af Nordafrika, og derved opstod Tripelalliancen. Som modvægt mod Tripelalliancen indgik Frankrig og Rusland et militært forbund, der trådte i kraft i 1894. Det gav Frankrig større sikkerhed over for Tyskland, som i tilfælde af en krig blev stillet over for at skulle kæmpe på 2 fronter på én gang. I 1904 sluttede Frankrig og Storbritannien en overenskomst, der bilagde deres konflikter om indflydelse i Egypten og Marokko. Derefter betegnedes forholdet mellem de to som en hjertelig forståelse. Efter at modsætningerne mellem Storbritannien og Rusland var blevet løst, indgik Storbritannien og Rusland en lignende aftale. Dermed var der dannet en Entente-alliance, som Tyskland opfattede som en indkredsning. Alliancedannelsen siges derfor også at være en af de centrale årsager til krigens udbrud, da dette betød, at Østrig-Ungarns ultimatum til Serbien og ønske om at gå i krig mod Serbien ikke længere var et opgør mellem 2 lande. De 2 alliancer støttede nu hurtigt hinanden, hvilket endte ud i den årelange krig. Den anden centrale faktor, som ligger lidt i forlængelse af den første, var Schlieffen-planen. Den gik ud på, at den tyske hær i tilfælde af en krig med Frankrig og Rusland først skulle slå Frankrig ved at angribe igennem det neutrale Belgien. Den tyske hær skulle i en bue bevæge sig vest og syd om Paris. Når Frankrig således var slået så hurtigt, at engelske tropper ikke for alvor kunne komme til hjælp, kunne man vende sig mod Rusland. Det store Rusland behøvede nemlig lang tid til at samle sin hær, og på det tidspunkt, hvor det var sket, skulle Frankrig efter tyskernes plan være sat ud af spillet. I sidste ende var det denne vilje og frygten for, at Rusland skulle få et militært forspring ved at mobilisere deres hær først, der førte til verdenskrigen, da Tyskland var nødt til at handle hurtigt, hvis landet ikke skulle ende i en tofrontskrig. Den tredje centrale faktor var imperialismen. Selvom USA overhalede de enkelte europæiske lande i økonomisk og industriel henseende, var Europa verdenspolitikkens centrum i kraft af de europæiske stormagters militære magt og deres dominerende stilling i Afrika og Asien. I begyndelsen af 1900-tallet var Europa derfor præget af stormagter. Blandt dem indtog Storbritannien en særstilling i kraft af sit verdensomspændende imperium, der spændte fra de selvstyrende Dominions, Canada, Australien og Sydafrika til de britiske kolonier i Afrika og Asien. Den franske republik var den næststørste europæiske kolonimagt. I de sidste årtier af 1800-tallet havde Frankrig skabt sig dette imperium i Afrika og i Østasien, delvis i konkurrence med Storbritannien. Dog var der stadig europæiske stormagter, der ikke på samme måde som Storbritannien og Frankrig havde skabt sig et verdensomspændende rige. Det tyske rige begyndte derfor omkring årtusindskiftet at være mere aggressiv på at komme ud og få kolonier. I takt med, at den tyske kejser begyndte at udbygge den tyske flåde, blev han også mere aggressiv i kampen om at få en bid af Afrika, hvilket resulterede i spændinger mellem stormagterne, og her specielt Tyskland og Frankrig imellem. Generelt skabte imperialismen mange spændinger mellem de europæiske stormagter, da alle kæmpede om at få koloniseret mest land og derved en større adgang til verdensmarkedet, flere ressourcer og billig arbejdskraft. Imperialismen siges derfor på mange måder at have været en central faktor, der har skabt mange spændinger mellem landene og derved opfattes som en årsag til krigsudbruddet. Den fjerde centrale faktor var den nationalisme, der herskede i Europa. I 1914 var der en stor ideologisk dyrkelse af nationerne i hele Europa. Med denne nationalisme opstod drømmen om at tilhøre et folk, som oftest blev defineret ud fra sproglige, kulturelle og historiske kriterier. Nationalismen udløste derfor i mange europæiske lande en massiv opslutning fra alle klasser til regeringernes krigspolitik, og i mange tilfælde opstod der ligeledes igennem nationalismen en form for dyrkelse af det pågældende land, som derved følte sig hævet over de andre europæere.
Dette medførte i mange tilfælde fremmedhad og racisme landene imellem. Nationalismen i de store europæiske riger spillede altså også en væsentlig rolle i udbruddet af Første Verdenskrig, da nationalismen på mange måder var med til at skabe spændinger mellem de europæiske stormagter og havde ligeledes styrket de europæiske lande indbyrdes had til hinanden. Første verdenskrig var en krig, der kom til at vare 4 år og 3 måneder. Krigen varede fra den 1. august 1914 til den 11. november 1918, hvilket var næsten 4 år og 4 måneder. Ingen havde forudset, at krigen ville blive så lang og brutal. Man havde regnet med, at soldaterne havde været hjemme igen i efteråret 1914. De krige, der hidtil havde været i Europa, var blevet udkæmpet på få måneder og med højst nogle tusinde døde, hvilket skulle vise sig ikke at blive tilfældet her. Vestfronten i Første Verdenskrig åbnedes ved krigsudbruddet i 1914, da den tyske hær invaderede Luxembourg og Belgien og fik kontrol over vigtige industriområder i Frankrig. Fremstødet blev på dramatisk vis stoppet i det første slag ved Marne. Begge parter begyndte nu at grave sig ned langs en bugtet linje af befæstede skyttegrave, som strakte sig fra Nordsøen til den schweiziske grænse. Denne frontlinje forblev stort set uforandret under det meste af krigen. Østfronten var under Første Verdenskrig den vigtigste front i kampene mellem centralmagterne Tyskland og Østrig-Ungarn på den ene side og Rusland på den anden. Krigsområdet omfattede store dele af Østeuropa og strakte sig efter Rumæniens indtræden i krigen i 1916 fra Baltikum til Sortehavet. I modsætning til den næsten fastfrosne skyttegravskrig på Vestfronten skete der store frontforskydninger på Østfronten i løbet af hele krigen. Første verdenskrig udkæmpedes som en skyttegravskrig. Tværs gennem Belgien og Frankrig gik fronten, hvor de kæmpende havde etableret et system af skyttegrave, den ene bag den anden. Der var forbindelsesgrav imellem dem, og underjordiske mandskabsrum tjente som opholds- og beskyttelsesrum for soldaterne, mens de befandt sig i forreste frontlinje. Foran skyttegravslinjen var der trukket pigtråd. Når man iværksatte en offensiv, altså et større angreb mod fjendens linjer, forberedte man det ved at beskyde fjendens skyttegravslinjer med kanoner, artilleri, for at beskadige skyttegravsstillingerne og for at slå så mange af fjendens soldater ihjel som muligt. Efter denne artilleriforberedelse gik fodfolkssoldaterne til angreb med geværer på påsatte bajonetter. De forsøgte at storme fjendens skyttegravslinjer. Når artilleribeskydningen ophørte, forlod de angrebne soldater mandskabsrundene og bemandede skyttegraven, hvorfra de beskød de angrebne med geværer og maskiner. Normalt havde de angribende store tab under sådan et stormangreb, og hvis angrebet slog fejl, og de måtte trække sig tilbage til deres egne stillinger, var de lette ofre for fjendens beskydning. Denne mangel på anvendelig offensiv taktik medførte, at Første Verdenskrig blev en udmattelseskrig. Det vil sige, at hver side prøvede at vinde ved at få modstanderen til at udtømme sine ressourcer, f.eks. fødevarer, industri og personel. Denne udmattelsesstrategi gav Ententen en fordel, fordi de kunne få råvarer og madforsyninger fra det britiske imperium og USA, og den britiske marine kunne blokere for centralmagternes import fra verden uden for Europa. Udmattelsesstrategien førte dog til en frygtelig tilværelse for soldaterne i skyttegravene. De blev beordret til meningsløse angreb, som indebar tab i 100.000-vis i de enkelte slag. Under Første Verdenskrig blev der udkæmpet en lang række af slag, men ud af disse var specielt slaget ved Verdun og slaget ved Somme omfattende, og endte begge uden særlig stor fremrykning for nogen af parterne. Slaget ved Verdun varede fra den 21. februar til den 18. december 1916 og var et af Første Verdenskrigs største slag.
Det blev udkæmpet af tyske og franske styrker i højderne nord for Verdun-sur-Meuse i det nordøstlige Frankrig. Slaget begyndte som en tysk offensiv, der forsøgte at få den franske hær til at forbløde i stillingerne omkring den stærkt befæstede by Verdun. Men franskmændene forsvarede sig hårdnakket under general Philippe Pétain, som blev berømt på det succesfulde forsvar af byen. Pétain afløstes i maj af general Robert Nivelle. Tyskerne måtte i juli indstille offensiven, og en fransk offensiv fra oktober tvang dem til at opgive det erobrede terræn med forterne Vaux og Dormont. Da slaget sluttede, gik fronten stort set som da det startede. Slaget medførte enorme tab. Frankrig og Tyskland mistede mellem 300 og 400.000 mand hver, og det samlede tab var således på mellem 700 og 800.000 døde og sårede. Slaget ved Verdun varede i 303 dage og blev det længste og et af historiens mest kostbare slag. Slaget ved Somme var et slag mellem kombinerede engelske og franske styrker og tyske enheder. Det fandt sted mellem den 1. juli og den 18. november 1916 på begge sider af floden Somme i Frankrig, og slaget var derfor primært sat i gang for at lette presset på franskmændene ved Verdun. Under dette slag præsenterede briterne den 15. september kampvogne, som nu så dagens lys for første gang i historien. Slaget ved Somme bestod af 3 faser, hvori der under disse faser blev udkæmpet i alt 13 slag. Efter det sidste slag blev de engelske angreb på Sommefronten stoppet af vejret, og de militære operationer på begge sider blev for det meste begrænset til at overleve i regn, sne, tåge, mudder og vandfyldte skyttegrave. De engelske angreb i Ancredalen blev genoptaget i januar 1917 og tvang tyskerne til lokale tilbagetrækninger. Det var et af de største slag i 1. verdenskrig med mere end 1 million dræbte og sårede. Slaget ved Somme var ligeledes bemærkelsesværdigt, i det vigtigheden af luftherredømmet blev synligt, og de første tanks blev indsat. Antallet af deltagende soldater var omkring 70 millioner, hvoraf omkring 9 millioner døde. Hertil blev omkring 22 millioner såret under krigen. De civile tab var på ca. 14 millioner. De mange døde blandt civilbefolkningen skyldes først og fremmest sult og voldsomme sygdomsepidemier. Ligeledes førte 1. verdenskrig til undergangen af 3 kejserier: det tyske, det russiske og det østrig-ungarske. Den muliggjorde den kommunistiske revolution i Rusland i 1917, og den førte til en mærkbar svækkelse af Europas dominerende stilling i verden. Den 11. november 1918, godt 4 år og 4 måneder efter krigens udbrud, var krigen omsider slut. Dette skete, da Tyskland bad om våbenhvile. I slutningen af september erkendte den tyske hærledelse, at en våbenhvile var en nødvendighed. En våbenstilstandsaftale, der reelt gjorde det umuligt for Tyskland at videreføre krigen den 10.11.1918 med virkning fra den 11.11. kl. 11. Da Tyskland bad om våbenstilstand i november 1918, var det på grundlag af præsident Wilsons 14 punkter. Det blev imidlertid hurtigt klart, at de gamle europæiske stormagter ikke lagde megen vægt på smukke principper, men førte magtpolitik. Under 1. verdenskrig havde den amerikanske præsident Wilson udtrykt i en tale, at han mente, der fremover skulle være tale om åbne fredsaftaler indgået ved åbne forhandlinger, hvor der ikke skal være private internationale aftaler, men diplomatiet skal altid foregå åbent og under offentlighedens blik. Præsident Wilsons idealer kom til udtryk i denne tale, hvor han fremsatte de såkaldte 14 punkter, der var hans og USA's forslag til grundlag for en almindelig fred. Det centrale var her princippet om folkenes selvbestemmelsesret, altså at grænsedragningerne mellem staterne i Europa så vidt muligt skulle følge grænserne mellem de enkelte nationer.
Som en garanti for den fremtidige fred skulle der etableres et folkenes forbund, der skulle kunne løse konflikter, dels ved mægling, dels ved om nødvendigt at sætte magt bag ordene. Dette var dog ikke den samme holdning, man blev mødt af fra engelsk og fransk side. Den engelske premierminister Lloyd Georges slagord ved det britiske parlamentsvalg var, at tyskerne skulle få lov til at betale. Den franske regeringsleder Clemenceau stræbte efter at svække Tyskland så meget som overhovedet muligt. Landet skulle svækkes, så det ikke fremtidigt kunne gøre en fare for Frankrig. De enorme ofre i krigen måtte ikke være forgæves. Hvor Wilson havde drømt om en fredsslutning, blev resultatet i stedet en fred, som de sejrende påtvang de besejrede. De besejrede opfattede denne fred som ydmygende og uretfærdig. Og ønske om åbne fredsaftaler blev ikke aktuelt, da de sejrende lande forhandlede bag lukkede døre. Der var her tale om USA, Storbritannien og Frankrig, og til dels Italien, der var de centrale lande. Efter forhandlingerne mellem de sejrende lande blev der i 1919 udstedt en kontrakt, der skulle fastlægge tidspunktet og betingelserne for fredsaftalen. Traktaten blev kaldt Versailles-traktaten. Fredsaftalen forpligtede Tyskland til at afskaffe almindelig værnepligt og højst have en hær på 100.000 mand. Tyskland måtte hverken have kampvogne, fly eller ubåde. Desuden måtte marinen kun have 6 slagskibe under 10.000 tons, 6 krydsere og 12 destroyere. Traktaten slog Tysklands ansvar for krigen fast og pålagde landet krigsskadeerstatninger. Et beløb blev ikke fastsat, men til en begyndelse overtog sejrherrerne den tyske handelsflåde, tyske aktiver i udlandet, kul, jernbanemateriel med mere. I 1921 blev beløbet fastsat til 132 milliarder guldmark. Som garanti for betalingen skulle det vestlige Rhinland besættes i 5-15 år. Endelig rummede traktaten bestemmelse om, at kejser Wilhelm II og andre tyske ledere skulle for en krigsforbryderdomstol, hvilket dog ikke blev gennemført. Det historiske nye i fredsslutningerne efter 1. verdenskrig var princippet om national selvbestemmelsesret og oprettelsen af Folkeforbundet. Princippet om folkenes selvbestemmelsesret førte til gennembrud for nationalstaternes Europa. Grænsedragningerne skulle så vidt muligt følge grænserne mellem nationerne. Efter 1. verdenskrig så Europa derfor ikke længere ud, som det hidtil havde gjort. Mens Tyskland dog bestod som en samlet stat efter fredsslutningerne, gik det værre med Østrig-Ungarn og Tyrkiet. Wilsons 14 punkter havde i virkeligheden forudsat opløsningen af Østrig-Ungarn, og dets opløsningsproces var allerede overstået, da freden blev sluttet i 1919. Det multinationale rige opløses i en række nationale stater. Østrig, Ungarn, Tjekkoslovakiet og andre dele af dets territorium blev indlemmet i Italien og Rumænien. Serbien, hvis konflikt med Østrig-Ungarn havde udløst verdenskrigen, fik Bosnien, Kroatien og Slovenien. På den måde fik attentatmændene fra Sarajevo i 1914 deres drøm om et Storserbien opfyldt. Den nye stat kom til at hedde Jugoslavien. Det tyske imperium faldt sammen, og dets besiddelser blev gjort til mandatområder under Folkeforbundet: Syrien, Libanon, Jordan, Palæstina og Irak. Under imperiets sammenbrud forsøgte Grækenland at erobre dele af det egentlige Tyrkiet, som havde en stor græsk befolkning. Det slog fejl, men krigen mellem Grækenland og Tyrkiet betød, at der først sluttedes endelig fredstraktat med Tyrkiet i 1923. Der var altså nu bragt en ende på de 3 kejserier, det tyske, det russiske og det østrig-ungarske. På trods af den nye fredstraktat herskede der stadig problemer og konflikter. Nationalitetsproblemerne opstod i Europa flere steder. Der var blandt andet spændinger mellem Tyskland og Tjekkoslovakiet på grund af de store tyske mindretal i Tjekkoslovakiet, og mellem Ungarn og Rumænien på grund af det ungarske mindretal i Rumænien. De mange nationale mindretal i de nye stater var et problem, der skabte spændinger i 20'erne og 30'erne. Et andet problem var økonomisk. Det gamle Østrig-Ungarn og det russiske zarrige havde udgjort økonomiske enheder, der nu blev brudt op. Byer blev afskåret fra deres opland,
havne fra deres bagland og toldmure og handelsrestriktioner og forskellige valutaer gjorde handel mellem staterne i Øst- og Sydeuropa meget vanskelig. Ligeledes var det måske væsentligste problem de tabende landes påtvungne betingelser, ifølge Versailles-traktaten. Her så man især de betingelser, der blev påtvunget Tyskland. Det fremhævedes ligeledes, at specielt erstatningskravene mod Tyskland var urealistiske, og at de ville ramme hele Europa økonomisk, fordi erstatningsbetalingerne ville lamme Tysklands økonomi. Man kan hævde, at fredsordningen skabte et grundlag for nye konflikter, fordi den oplevedes som uretfærdig af blandt andet store dele af Tysklands befolkning, som drømte om revanche. Hertil kan man sige, at det dog i 1920'ernes økonomiske opgangstid så ud til, at tyskerne ville forsone sig med landets nye stilling i Europa, og de store erstatningskrav blev af flere omgange sænket til et meget lavere niveau. Uden den store økonomiske krise i 1930'erne var Hitler næppe kommet til magten. Danmark var formelt neutral, da krigen brød ud, men reelt lå Danmark under for Tysklands militære interesser. Den dansk-tyske grænse gik lige syd for Kolding, og Tyskland kunne når som helst besætte Danmark. Derfor forsikrede Danmark tyskerne om, at Danmark på intet tidspunkt ville tilslutte sig Entente-alliancen. Rent økonomisk havde mange i Danmark store fordele af krigen. Landets neutrale status gjorde det muligt at handle med såvel Storbritannien som Tyskland, og da de to lande hver for sig prøvede at udsulte den anden, var der ubegrænsede afsætningsmuligheder til meget høje priser. Skønt Danmark var neutral over for Tyskland og tjente store penge på at sælge fødevarer til den tyske hær, håbede man på tysk nederlag. Det kunne nemlig resultere i, at Sønderjylland kunne komme tilbage til Danmark. Omkring 6.000 unge sønderjyder faldt under 1. verdenskrig, da dette område hørte til Tyskland, og mange unge mænd derfor blev indkaldt til krigen. Efter 1. verdenskrig blev der gennem Versailles-traktaten bestemt, at der skulle afholdes en folkeafstemning i Slesvig om dets tilhørsforhold til enten Danmark eller Tyskland. Det var en bestemmelse, som helt imødekom det danske ønske om at få Slesvig tilbage under dansk grund. Afstemningen organiseredes således, at den nordlige del af Slesvig først stemte samlet under et, mens den sydlige del stemte senere, og således at resultatet opgjordes sognevis. Grænsen mellem de to zoner var trukket efter dansk forslag. Afstemningen gav dansk flertal i første zone, mens der var tysk flertal i anden zone. Efter afstemningen i anden zone var der dog stadig et ønske om, at Danmark skulle søge om at få Flensborg, på trods af det tyske flertal der. Det medførte, at kongen gik imod den parlamentarisme, der indirekte blev indført i 1901 efter systemskiftet, da han afskedigede den folkevalgte regering og indsatte sin egen. Denne episode er også kendt som påskekrisen, som dog endte med, at den kongevalgte regering måtte gå af, så folket kunne vælge en ny regering. Derfor måtte ønsket om Flensborg opgives, og den dansk-tyske grænse forblev der, hvor den ligger i dag. Ligeledes betød parlamentarismen, at den nye grænsedragning mellem Tyskland og Danmark ikke på et senere tidspunkt blev taget op til genovervejelse.